Goddag, Lars. Hej, Mark. Så er vi klar igen. Lidt anderledes episode. Yes. Jeg har faktisk glædet mig til det her, fordi vi har Lasse med. Dem, der ikke kender Lasse Sørensen, champion Wheeler Euro NASCAR Series, så old school hot rod, som det kan blive. Hvad er det? Er det 4-trins manuel gearkasser, 400 hestekræfter og en 5,7 liters V8'er? Yes. Det er med god lyd, og den rigtige lyd, plejer jeg jo at sige. Den ægte vare. Den ægte vare. Man skal helst op i en 8-cylinder eller over, for at få den helt rigtig, synes jeg jo. Det er noget, de der amerikanere kan, altså en V8'er med en ordentlig brøl på. Og det, ja. Det er jo med karburator. Det, der er ikke engang en benzinindsprøjtning på de her. Det er sgu vildt nok. Det vilde er jo, altså hvis man kigger på sådan en NASCAR-bil i sig selv, så er den jo, den er jo totalt old school. Altså der er slet ikke udviklet på noget, udover dækkene, tror jeg, det er noget af det eneste, man udvikler på. Når du siger old school, hvor langt er teknik, hvor langt ikke er det tilbage så? De biler, vi kører i, har samme teknik, som dem, vi kørte med i 2000. Det er sgu vildt. Så vildt. I 20 år er det samme, ikke? Det er jo rørrammen, som bliver lige bygget op omkring, ikke? Ja. Og så har du har jo Chevrolet, og så har du Ford, og så Toyota, ikke? Som fik Toyota vikket sig også med ind over? Ja, det tror jeg 30 år siden, de fik vikket sig ind i det over i USA. Ja. Og så er de jo så kommet til herovre. Har der ikke været noget lige i starten af nullerne? Der var de også over i Carolina. Nogle herovre fra Europa var derovre at prøve at køre. Nogle af dem, der vandt, mener jeg. Altså, der har været mange forskellige indover. Ja. Jeg ved ikke lige faktisk, hvordan med den del af det. Men det er i hvert fald international i dag, fordi I kører i Europa. Og corona har jo selvfølgelig drillet en hel masse i 2020. Men det er internationalt blandt kører. Du har en israeler, som har drillet dig rigtig meget sidste år. Alan Day. Hvad er det? Jeg havde håbet på, at jeg kunne kalde ham for Alan C. Another Day. Men det gik ikke. Når bilerne er så gamle, så er det også meget med, hvor mange penge, der bliver brugt på at gøre bilerne og optimere dem. Fordi du kan optimere rigtig meget på at køre med de rigtige dyser i motoren, for eksempel, altså, eller i karburatoren. Og du kan optimere rigtig meget på tændingstimer, eller ignition timer, tændingstimer, det hedder. Mange af de der ting kan du justere på, og det kræver, man tester rigtig meget for at få det 100% justeret ind. Lasse, du har jo så ført stilen videre ved, at du har jo en ret fed hverdagsbil, som vi har med herinde i dag. Ja. Den har jo været, den har fået sådan det, Larsen kalder en standardtur her på værkstedet. Ja. En F87 M2. Den åndelige aftager til E30 M3'eren og også BMW 1M'eren. Det vil sige, at det her det er jo handlingsmæssigt er jo nok en af de sjoveste biler, BMW de producerer i dag til hverdagskørsel. Og din den er fra 16, hvis du husker rigtigt. Ja. Så det er hvad? 370 hestekræfter? 370 hestekræfter, ja. 465 Nm og 500 i overboost-funktion med bagstræk. Den fandtes jo både med 6-trins manuel gearkasse og også med 7-trins DCT, som er jo din, den er jo med automatgear. Ja. Som er det mest behagelige for dig, når du skal ligge og pente. Det. Jeg skulle have en bil også, som var lidt... jeg også godt kan køre lange ture, uden det bliver for stor belastning. Og så samtidig en af de vigtige ting er jo selvfølgelig, at det skulle være en sjov bil at køre. Ja. Og når man sådan kigger prismæssigt, og altså det har jo ikke uendeligt budget. Jeg skulle have en sjov bil til billige penge, kan man sige, og der var det bare M2, der bare ramte spot on. Havde du noget andet med i overvejelserne, eller du vidste bare, at det skulle være den der? Jeg havde kigget på en M2 i flere år, faktisk. Okay. Ja. Og var rimelig sikker på, at det skulle være den. Og folk de sagde også til mig, hvorfor ikke en M4 eller et eller andet, men det er M2, der ligesom fangede min interesse. Ja. Fordi at jeg har set mange, blandt andet YouTube-videoer med test af M2, og alle siger bare, at det er en af de fedeste M-biler, man kan få. Altså den tilsvarende M4 i 2016, den var jo kendt og berygtet for at være hissig i sit snap overstiger, ja. Hvor at M2'en den skulle jo være mere tilgivende og nemmere at håndtere på grund af det elektroniske differentiale, som kan låse vognen op til 100%, alt efter hvis du har den i Sport Plus eller Sport Mode, ikke, så bliver den jo mere aggressiv i kørslen. Ja. Det kan man også tydeligt mærke, altså når man leger med de forskellige modes på bilen. Den ændrer sig hurtigt. Altså, du kan få en bil, der er sjov at køre ud på nogle veje med mange sving. Så kan du få en bil, der er sjov at lægge sidelæns sige. Altså du kan skifte lidt rundt, alt efter hvad humør man lige er i. Den kan det hele. Den kan det hele, og det synes jeg bare, det er fedt.
Men jeg læste jo også, at med DCT-gearkassen, den du har, ikke? Der når man sætter den i Sport Plus, der kan den være ret aggressiv imellem gearskiftene, faktisk få hjulene til at lave hjulspind, eller i hvert fald løsne sig fra vejen, i både mellem første, anden, tredje, og faktisk også tredje, fjerde gear. Jeg ved ikke, har du prøvet det? Jeg har selv prøvet det. Jeg har selvfølgelig prøvet det hele vejen op, men fra der, hvor jeg synes, det var vildest, det var fra tredje til fjerde gear. Fordi det, så kører du alligevel i nogle hastigheder, hvor at der går det stærkt. Der går det pænt stærkt. Det er vildt, at du begynder at lave hjulspind. Ja, der er du ved at flette ind på motorvejen, faktisk. Ja. Men du faktisk forbi det. Men jeg var sådan helt, fordi jeg trængte, eller jeg ville lige prøve, det var en af de... Man kan faktisk nå rigtig meget, før man kommer op på 130. Ja, ja, det er rigtigt. Ja. Jeg var faktisk en af, det var lige næsten lige efter at hente bilen, så jeg kendte ikke rigtig bilen på det tidspunkt. Jeg kan selvfølgelig godt finde ud af at køre bil. Jeg ved også godt, hvordan jeg skal gøre. Må man sige, Lasse, du har credentials. Ja, altså, men det er stadigvæk, altså det der, når du kommer over i en anden bil, man skal lige vente sig til det, altså for at være 100% sikker i det. Det er jo ligesom alle mulige andre, altså man skal lige lære det der hardware og kende, før man føler sig godt tilpas derinde. Men der accelererer jeg nemlig nede på motorvejen, og så skiftede jeg derfra, og jeg var sådan op til 3. og 4. gear, og så lavede den bare hjulspind igen. Jeg var 100 på den ikke, det kan ikke lade sig gøre nu, og så lavede den hjulspind igen. Ja. Men det synes jeg også, det er en fed ting der med, at den giver sådan fedt ryg, når man skifter gear. Ja. Freude om faren. Absolut. Den er til stede i den her. Det bringer mig sådan til det næste spørgsmål, vi har. Hvad er din favoritbil? Og her er det ikke nødvendigvis kun gadebiler, men altså, hvis du også tager banebiler og gadebiler, er den, du har kørt, hvad for en er du skinner mest ud for? Er det din hverdagsbil, du kører til hverdag, eller har du haft en eller anden trackday-oplevelse, eller racerløb, hvor du siger, at det her, det er helt deroppe? Jeg har altid været lidt fascineret også af downforce på bilen, og da jeg testede en Formel 3-bil, det synes jeg virkelig var fedt. Altså det der med, at du kommer ned til et sving, hvor du tænker, en gadebil måske kunne køre igennem med 100, og du bare holder flad igennem over 200, og den bare hænger ved. Det er downforce. Det er downforce, ja. Ja. Hvad trykker den på? Jeg ved ikke, hvor meget den trykker, men altså, de siger jo, det var sådan en ældre Formel 3-version, inden de fik det nye, men de siger jo næsten, at downforce-niveauet på de biler var lige så meget som i Formel 1 på det tidspunkt, i 2008. Men det er jo sindssygt, ikke? Og det er også det, der definerer de rigtig dygtige racerkører, ikke? Fordi de forstår ikke kun det mekaniske greb i bilen, men lige så meget det, hvornår aerodynamikken begynder at spille ind, og man så lærer stole på bilen med aerodynamikken, ikke? Fordi en normal person som Lars og jeg, kalder jeg også normale personer, ikke? Vores hjerne vil fortælle os, du kan ikke komme rundt i det her sving med den her hastighed. Ja. Og det er jo så det, du så har prøvet. Og det er det, jeg synes, der var fascinerende ved det. Altså, fordi selvom jeg godt ved, at man kan køre igennem med mere fart, så trigger hjernen alligevel en til at være. Men du bliver bare nødt til at gøre det, fordi ellers kan du bare ikke uden. Men så må du jo være glad for M2'eren, fordi at vi ved jo, at aerokittet på M2'eren giver 35% mere downforce ved høje hastigheder end en normal 2-serie. Ja, altså alt i M2'eren, kan man sige, det har alt, hvad jeg har behov for. Den har... Du sidder sgu da og glæder og smiler. Jeg er glad, og den er pæn, og den har fået en dejlig klar. Det har du også sagt lige, at du nu glæder dig bare til at komme ud og køre i den. Ja, og nu solen skinner faktisk også i dag, og det bliver ikke bedre. Så svaret på spørgsmålet 2, det er en Formel 3'er eller en tour til gadebrug? Jeg synes, det er en personligt, og det skal jeg selvfølgelig sige, når det er den, jeg har, men jeg synes, det er en af de sjoveste gadebiler, jeg har prøvet. Ikke fordi, at den er hurtig fra 0 til 300, fordi det er jo ikke der, den er sjov, men på grund af, at den kører så fedt. Ja, altså normalt så er de jo plomberet til 250, så er der M-drivers package til 270, men de kan så også fjerne, for den er faktisk hurtigere end 270 km i timen. Og igen, det er en M2'er, ikke? Så det er vildt. Det er sindssygt. Det her er jo 16'eren, så det er jo N55-motoren, der stammer fra BMW 235, M235 med større turbo, ikke? Senere så kom den så med S55-motoren, ikke? Så hvad den leverer på det her, det synes jeg, det er jo helt fænomenalt. Og det, altså, den bliver bare ved. Altså, den trækker bare. Den bliver bare ved. Den stopper ikke. Nej. Den stopper selvfølgelig nok, tænker jeg. Ja, på et eller andet tidspunkt. Du mener godt, den kunne komme over 300. Ja. Da jeg prøvede det på autobahn i hvert fald, der var... Da jeg ramte de 295, der var den i hvert fald ikke færdig med at trække. Ja, det skulle sgu vildt for sådan og en, lille kompakt bil. Lars, vi kommer jo fra artiklen i 2001. Bilmagasinet forsiden.
300 km i timen. Det var Christian Frost i en Lamborghini. Hvad kunne der komme? Nej, det var en Mucilago. Mucilago. Det var det, jeg gjorde. Den var gul, kan jeg huske. Og der tog han til Tyskland med den. Og det var helt ubegribeligt. 300 km i timen. Ikke? Og nu snakker vi om en M2 og teoretisk set kan køre det samme. Det er vildt. Favoritbane? Favoritbane, det er... All over, og vi taler USA. Jeg kan godt lide Monaco, på grund af charmen. Ja. Som generel racerbane, så vil jeg sige Spa-Francorchamps. Det er sgu sjovt, du siger det. Spa, det er absolut min favoritbane. Men selvfølgelig er der noget nostalgi og historie omkring Monaco. Men det er jo ikke der sker det helt vilde med overhaling. Det er meget begrænset. Det er jo ikke en bane, hvor man som racerkører nyder. Altså, du nyder at køre rundt på grund af omgivelser, ja. Men du nyder ikke at køre rundt på grund af selve banens design. Ja. Altså, Monaco elsker jeg for stemningen. Altså, det, du kommer ned, ikke? Der er ikke noget lignende. Der er ikke noget, der er pengene er der bare. Ikke? Og man føler bare, det er en helt, helt speciel oplevelse, du har bådene ude i havnen. Men det er også meget teknisk. Der er jo ikke nogen højhastighedsbane. Der er ikke noget afkørsel. Der er havnebassin. Der er også en svømmingspool der i jeres sidste sving, tror jeg. Jeg mindes faktisk for nogle år siden, det var Räikkönen, hvor han kørte af. Jeg tror, det var på hotellet, hvor han blev nødt til at køre ned til venstre. Så kunne de kraftedeme ikke finde ham bagefter. Så det er fordi, han sad nede på en båd, og han var gået i gang med at drikke champagne der sammen med nogen. Kørehjelmen, den sad bare på bordet ved siden af ham, og så var han gået i båd. Der var bare billeder af ham, hvor han sad deroppe i køredragten. Det ser du altså ikke, hvis de lige kører op i hjørnet på et bag. Man skal altså også være kølig, hvis hele formen indholdet ikke ved, hvor det er henne, ikke? Hun ser bare gået ombord i drinksene. Men spa, det er jo en lang bane, og den er også teknisk udfordrende, jeg synes. Og så er der vejret med spag. Ja, vejret er også... Det er helt vanvittigt. Det varierer rundt på banen. Altså, det kan regne. Jeg prøvede i Formel Renault-løb på spag, hvor det var tørre i den ene ende af banen og regne i den anden ende. Så er det altså svært, når man skal køre på regndæk eller tørrestik. Nu vælger man så tørrestik. Det gjorde vi i det. Og det var over en længere periode? Ja, det var måske over... Flere runder? Ja, det var måske over 10-15 minutter, jeg tror. Det er sgu vildt nok. Ja. Altså, jeg har kørt trackday på Nürburgring, hvor jeg prøvede det samme, og det er jo ikke de hastigheder, som du kører med, lige så ekstremt. Men det var simpelthen noget af det mest skræmmende, jeg har prøvet. Jeg kører fra et sted på banen, der er knastørt, så når jeg 5 km længere henne, og så er det hele det at drive vort. Og kørelsen, de går jo fra, at der er greb, til det bare er ligesom sæt at køre på. Det var virkelig skræmmende at køre. Det er det, der er, og så, jeg ved ikke, om du kører på slikstik. Semi-sliks. Semi-slik, ja. Okay. Og så har du haft lidt af det. Jeg havde lidt greb, men den glæde... Men på hele slikstik, altså på fuldstændig ren slikstik, som vi kører på i ofte til race, så er det altså svært, når det bliver vort. Så er der ikke meget... Der skal ikke meget vand på banen, før du slet ikke kan hverken dreje eller bremse eller noget smuts. Jeg tror, vi er enige, at det var godt valgt de to baner der. Det var en anderledes oplevelse. Ja. Men Spag har alt. Altså det har alt, hvad en race, vi skal bruge. Godt flow. Fede sving og en masse forskellige slags eller typer af sving, og det er jo det, som racerkører er fedt. Jamen, er der ikke det, der er det her sving, der kommer egentlig til, jeg mener, det er højre drejet, men det skråner ned til venstre? Ja. Det må sgu også være ubehageligt. Det er sjovere, når du sidder i en racerbil i hvert fald, så mærker du faktisk ikke rigtigt det. I Rouge går selvfølgelig op og helt vildt op. Ja, Rouge, det er jo den mest legendariske sving. Det var det, Kevins Renault Formel 1 racer. Den fløj. Den er simpelthen maven, den ramte med maven for inden over Rouge, fordi den var på fuld tank. Og så fløj han, hvad var det, 280-270 km i timen. Han tog barrieren lige ind i barrieren. Det var den mest sindssyge ulykke, og det eneste han gjorde, det var, at han forstod anklen havde ondt i ribbenene. Ja, det er vildt. Det viser også sikkerheden. Den er... Det siger heldigvis noget om sikkerheden. Ja. Men det er det ene sted, jeg synes på den bane, hvor du virkelig, virkelig mærker. Altså udover at du kan godt mærke på bilen, at det går ned ad bakke. Fordi bremselængden bliver længere, og det... Der er sådan en sving, hvor du bremser ned ad bakke, og så skal du sådan rundt om sådan en højere sving. Og så har tendensen oftest, at forhjulene gerne vil låse helt ud. Fordi du prøver at bremse ind i svingen, samtidig med at det går ned ad bakke, så det inderste hjul, det vil nogle gange... Du beder den om flere forskellige ting på en gang. Ja, og du føler, altså det, nu løfter et højere dæk sig ikke, men det føler man lidt, at det hænger og svæver og sådan. Ja. Det synes jeg, det er sådan, alle de ting der, det er bare fedt. Og så hænger banen bare godt sammen i sig selv. Altså. Ja. Alle svingene giver mening for hinanden, og det er også bare vigtigt, synes jeg. Det var godt valgt med de baner. Det synes jeg også. Den klarer jeg fuldt ud. Men så har jeg et nyt spørgsmål til dig. Den femårige i mig, der er en femårige hjemme til os alle sammen, men min er måske mere udtalt end hos andre.
Jeg bliver nødt til at vide, hvad er det hurtigste, du har kørt? Topfart? 345. I? Time. I hvilken bil? I en Ferrari. Hvad fanden er den hedder? F12? F12'eren? Ja. Det er forgængeren til Superfasten og så videre. Ja. Fantastisk. Det var faktisk det var som på en flyveplads, så det var ikke så vildt. Og det var ikke så langt herfra så? Det var på vandet. Og den mørkeblå? Ja. Okay. Altså, jeg har prøvet at træne... Den var sgu rød. Var den rød? Ja, den var helt ja. Rød. Jamen, der er nogle stykker af dem herhjemme faktisk. Jeg har prøvet 321 km i timen i vores turbo på autobahn. Og det var... Altså, fartfornemmelsen, den var voldsom. Det var virkelig voldsom, og det var mere voldsom, da vi kørte i... I den anden. Ja. Der kørte vi jo 306. Men fra 306 til 320, der kunne jeg tydeligt mærke forskel, ikke? Så hvis man har kørt 340, også, ikke? Altså, men okay, nu var det jo en meget bred bane på vandet. Det er faktisk en landingsbane. Det føles ikke så vildt på en landingsbane. Du kan mærke, hvor hurtigt jo. Men det er lige meget. Der er jo på grænsen, hvad man skal koncentrere sig om. Det er det. Når vi sidder i baren, det er lige meget. Så kan man bare sige, 345, punktum, du køber drinks. Ja. Men er det ikke vinderen? Det er vel ham, der skal have drinksen. Jo, sådan er det sgu hele tiden. Ja. Vi har faktisk ikke fået svar fra Lars, og han har så været med dig, jo. Jeg var co-pilot, ja. Det var faktisk dig, der sad gejlet ham op. Ja, det tør jeg ikke. Ej, vi havde planlagt det. Det var kraftigt sjovt. Ja, det var det. Sjovt, ja. Vi fik også nogle gode billeder og videoer, ja. Faktisk. Ja. Det var en sjov oplevelse. Der var nogle af de lastbiler, vi kunne se i bagspejlet, de slingrede lidt. Det vil røre forbi, men altså AMG'en fuld udblæsning, de larmer også meget. Altså, udover det, vi flytter meget luft med det, ikke? Så jeg tror, at de kunne mærke det, når du ryger forbi med den hastighed. Og så kan man nok også se benzinmåleren den bare. Ja, det går det var pænt til, hurtigt. Det var jo til Hamburg, det fra lidt nord for grænsen til Hamburg, nord, lige over for Hamburg og så tilbage. Lige nord for Hamburg, ja. Og du tankede, vi kom tankede lige nord for Hamburg. Vi tankede to gange på den tur. Ja. Og da jeg kom hjem igen, der var en kvart tank tilbage. Ja. Hvad er så din favoritserie, ikke? Er det Wheel & NASCAR, men det ved jeg godt, du kører, men hvis der var frit valg på alle hylder? Altså, jeg har altid haft en drøm om at skulle vinde det mange sammen med en stor Marco. Han kører sammen med Nicky Tim, ikke? Jo. Ham har jeg altid haft en drøm om at skulle vinde det mange med. Så det vil jeg selvfølgelig gerne gøre. Det kunne også være. Det kunne da være. Ja, unikt. Formel 1 er jo selvfølgelig også... Teknofest. Ja, det er også fedt. Men jeg er sgu mere til racet, der er i NASCAR. Jeg synes, hvis man ser et NASCAR løb, så er det bare federe. Hvis man ikke tænker på prestige, så man ikke tænker på noget som helst andet, hvis du bare kigger på race, så synes jeg, NASCAR er federe end Formel 1. Og det er fordi, der er tæt race i NASCAR, ikke? Altså, og der er heller ikke noget galt med... Nu går jeg i Days of Thunder mode. Cold triple, ikke? Robin, man er lige op og markerer over for hinanden, at nu ligger her, og jeg kommer altså forbi på et eller andet tidspunkt. Ja, og det er jo faktisk en regel, det får vi at vide, også i Europa, i serien, vi kører her, at vi må gerne køre ind i hinanden, altså vi må gerne ramme hinanden, så længe at det ikke er, så længe det er sidevejs, ja. Så må vi gerne køre og knop op hinanden, lidt. Men vi må ikke fx køre ind i baghinden af hinanden og skubbe ham ud i svinget, så kan det må vi ikke. Men så det vil så sige, at I kan godt dukke op med sådan en sort dækmønster på siden af bilen? Det har vi tit hele vejen hen af siden. Og når vi starter, så er det jo side by side, siger de. Så kommer han, vi får ham i ørerne, vi har sådan en radio fra ham. Så siger han side by side, door to door. Og når han siger door to door, så er det jo... Altså så er det virkelig door to door. Så er det tæt på. Ja, altså så ligger man sådan her og kører op ad hinanden. Men det der er da mere underholdende. Jeg synes også personligt, at DTM, det er da mere, jeg har set en del Formel 1 løb, og DTM, det minder jo mere om NASCAR, altså ja. det er sgu mere tight, det er bare mere interessant, underholdende. Og lyden er... Og lyden, hvad er det, den er der også stadigvæk. Hvor mange er det, 40 biler i samme til sådan løb, ikke? Altså 40 V8'er med fri udblæsning, det må jo lyden må være helt sikkert. Fuldstændig sindssygt. Kunne du forestille dig selv lidt noget det til? Det kunne jeg godt, men nu... jeg har fået en eller anden ting med det NASCAR her. Jeg synes bare, det er fedeste. Jeg føler det godt tilpas. Ja. Det er hvad fanden, du er også ung. Der kan ske en masse ting i løbet. Det er klart, hvis der kommer en og siger, at nu skal du køre det til dem, så siger jeg selvfølgelig ikke nej. Men lige nu arbejder jeg 100% på USA og kommer over på NASCAR derovre. Fordi jeg synes, USA er et fedt land. Jeg synes...
altså rent motorsportsmæssigt, nu tænker jeg ikke hverken politisk eller alle mulige andre ting. Og så synes jeg bare, at NASCAR det har et eller andet, som jeg gerne vil være en del af. Ja. Hvad så træningsmæssigt? Hvad kræver det mest af dig? Er det overkroppen, er det koren, eller det benene, er det cardio? Primært cardio. Altså, i hvert fald i min størrelse. Jeg har aldrig haft problemer med at jeg ikke har kunne holde til hverken at dreje på ret eller noget. Men jeg er også forholdsvis stor af at være racerkører. Så styrke det ikke et problem? Ja, du må absolut være en af de allerhøjeste i, ja, i den branche. Det er også, og det er også lidt en ulempe for mig, fordi jeg har jo svært ved at komme ned på, jeg kan jo ikke komme ned på 60 kilo. Det kan fysisk ikke lade sig gøre. Så jeg vil altid have en lille ulempe på det punkt. Det er jo en stor ulempe. Det kan hurtigt blive til 30 kilo, jeg vejer mere end nogen af de andre. Ja, bare lige for at fortælle. Hvorfor kører du så fra dig alligevel? Altså, det behøver vi ikke, og det behøver du ikke at svare på. Nu sidder jeg med spredte ben, jeg ved ikke om det... Ej, det er sgu godt. Ej, der er mange ting, der spiller ind. Det er heller ikke alle serier, hvor det er... Men nu NASCAR, der kører de uden væk. Så hvis der kommer en, og det er også en af problemerne til at blive slået sidste år, ikke vandt det mesterskab sidste år. Det var en gut på 60 kilo. Som en flyvevægter? Ja, som kørte i en bil, hvor de brugte en tredobbelt budget af, hvad jeg brugte. Ja. Men det kunne man jo se i resultaterne, ikke? Fordi det var fra det fjerde løb, der begyndte han at give dig udfordringer. Ikke? Ja. Og det må jo være, altså, sådan som jeg læste, så er det netop udviklingen af bilen, jeg ser, ikke? Og, sådan, og der begynder det at træde igennem og sige, nu har de arbejdet med den, og nu vil de jo så høste frugten af det. De var bare, man kunne bare tydeligt se, at de altid var et step foran på bilens setup, og også motormæssigt. Altså der var på et tidspunkt, jeg overhalte en udenom. Det var så ikke lige ham med kæmpe måde, men en fra samme team. Overhalte ham udenom og var forbi, og så kom vi så til en langtid, og så inden vi var nede for en langtid, så var han forbi mig igen. Der er simpelthen trukket fra dig. Og vi ligger altså side om side. Han ligger ikke engang i de slipstream eller noget. Og det skal så siges, at de her NASCAR-biler, der er jo ikke downforce af betydning i dem, og bremserne er heller ikke de største på dem. Jeg har faktisk kaldt dem underdimensionerede, men det er jo en del af NASCAR-konceptet, kan man sige. At det er jo ikke der, at du har de der sene bremsepunkter. Så hvis jeg har forstået det rigtigt, så kører I også bilerne rigtig meget på grænserne, og faktisk ud over grænserne. Altså de hele tiden bevægelse på en eller anden måde. Det er ikke ligesom en formelbil, som altså hvis en formelbil den skrider, så taber 10 millioner sekunder, og det er rigtig, rigtig skidt, men det er faktisk tvunget til med de her biler. Ja, altså det er næsten umuligt at køre en NASCAR hurtigt rundt, uden at den skrider lidt rundt, eller overstyrer. Den laver altid noget nyt, og det går selvfølgelig en lille smule langsommere igennem svingene, men altså det er fedt. Altså det er fedt som kører og skal arbejde med bilen, synes jeg. Ja. Specielt når det er noget, man er god til, så er det jo endnu sjovere. Og det med, lige for at komme tilbage, det med bremserne, grunden til, at det gør, at man ikke har så gode bremser på, det er fordi, at hvis du har en bremsezone på 100 meter, så er der mindre tid til at lave noget fedt overhandlingsmæssigt. Ja. Hvis du har en bremslængde på, vi har aldrig bremslængde på 200 meter, fandme sjældent i hvert fald, men så har du et meget længere område, hvor du kan overhale, eller du kan bremse indenom, men du kan gøre alt muligt, og det er derfor, de har det. Så det du vil sige, det er sådan en som Daniel Ricciardo fra Formel 1, han kunne gøre så godt i NASCAR, fordi det var en af hans specialiteter, det var bremsezonerne, dengang han var i Red Bull. Det betyder ikke vildt meget i NASCAR, hvor sent man bremser. Ikke lige så meget som i formelbilen. Så han vil nok også gøre det godt, selvfølgelig vil han det. Men der er mere plads at arbejde med på grund af på bremserne. Hvis vi nu tænker Le Mans sådan igennem tiderne, hvilken... bil vil du så altid køre til? Fra 40'erne og til nu. Jeg tror, jeg gerne vil prøve John Nielsens Silkecut. Ja. Hold da kæft, mand. Flying Enterprise. Det er high speed. det var den, hvor du ikke kunne se baghjulet. Ja. Jamen, det var ren aerodynamik, de fik den. Jeg læste, at den var et svin i handling, men ufattelig hurtig på langsiderne. Ja. John har jo selv sagt til mig også, at de kørte jo med så stor en motor dengang, at altså, benzinforbruget det var noget helt andet end det er i dag. Ja. Den måde, de havde ikke programmer til at sidde og styre, hvor meget benzin de brugte i løbet. Det skulle de selv gøre manuelt. Så de skulle f.eks. lette gassen og så slippe, og så spare benzin. Det hedder coasting. Coasting, ja. Men det skulle de gøre, altså, og de måtte ikke f.eks. give
fuld gas for enden af langsiden, så slap de altid, og så kørte halv gas til sidste stykke af langsiden, for bare at spare benzin. Det kræver noget taktik på en helt anden måde. Det var den måde, at de vandt. Og ligger og trække i slip af strømmen på konkurrenterne og så videre. Det var den måde, de kunne køre en omgang mere. Det passer lige med, at de kunne køre en omgang mere. Det var den måde, de kom op og... Ved at lave coasting? Ja. Er det jo vildt, ikke? Altså, i Formel 1, der hører man det jo, at de laver det, ikke? Men altså, det er jo inden for 100 meter, at de laver det. Det er jo meget længere distancer, at John han så skulle kommentere for det. Nede for enden af langsiden på Le Mans, der har du jo hårdnålsvinget til højre. Og det var jo et var og er stadig et yndet sted for tilskuere at være i mørk, fordi at fremdelskiven de gløder simpelthen i mørk. De lyser op, de bliver så varme lige fra en. Og hvis man ikke rammer bremsepunktet der, så er man du er deep shit. Ja, du er fucked. Det er virkelig deep shit. Alligevel. Der er mange, der bremser for sent, der er så røget ud i væggen. Ja, det er ligesom kendt sted for det. Men altså, det er jo så real life. Bruger du så simracing til træning? Fordi det har vi jo set meget af. Og specielt under corona, der så vi mange klips med Formel 1-kørerne. Fra McLaren og Ferrari, Leclerc og... Jeg kan ikke huske, hvad nogle af de andre hedder lige pludselig. Albon og Norris. Ja, Albon, ja, tænker jeg på, ikke? Alex Albon og Lando Norris. De streamer rigtig meget selv, hvor de træner. Gør du også det? At ikke at du streamer, men at du træner simracing? Jeg bruger det rigtig meget. Det har jeg faktisk gjort hele min karriere, også inden det begyndte at blive stort og sådan ting. Okay. Jeg fik min første simulator. Det var det ikke, jeg sad ved skrivebord, men rette pedalen som 12-årig. Og jeg er 24 okay. I dag. Så, og lige siden har jeg kørt jævnligt. Nu er det kommet op i et niveau, hvor det selvfølgelig er noget udstyr til over 100.000 kroner, man sidder på. Jeg vil gerne have det udstyr. Ja, altså det er virkelig... Det kan være, du vil købe det billigt på blå vis på et eller andet tidspunkt. Ja. Tidligere racerkører, sælger. Ja. Men det bruger jeg rigtig meget, og deltager faktisk også, specielt her over vinteren, kører med i forskellige løbserier. Ja. Tom Christensen har lige startet race på den, som jeg er blevet kører for. Okay. Og kører blandt andet mod Romain Grosjean og... Det er bare sjovt at komme ind og jeg ved godt, det er virtuelt, og det er bare sjovt at komme ind og sidde og snakke med sådan nogle mennesker. Altså, det er jo verdensstjerner. Det er ingen tvivl om, det vil jeg også synes. Og køre race mod dem, altså, fordi race på en simulator er lige så god race som i virkeligheden. Ja. Der er bare ikke den samme konsekvens. Nej, der er det jo bare anderledes. Men realismen er det, kan vi sige, vi snakker dækteknologi, vi snakker G-kraft, vi snakker den mekaniske vægt af bilen, det er... Simracing blev rigtig god til at emulere i dag, ja, ikke? Jo. Jeg vil sige, der var det selvfølgelig er svært for dem, det er det med at... Altså, G-påvirkning, det får du ikke. Men de er blevet gode til... Men de kringer og så videre, gør det ikke? Jo, det gør de. De er gode af dem. Det er de blevet gode til at lave, sådan at du kan mærke igennem rattet, i hvert fald på de bedre simulatorer. Ja. Så kan du mærke det i rattet, når den gør de forskellige ting i stedet for. Hvor der er nogle bedre ryster og så videre, eller? Ja, de Formel 1-simulatorer, du bruger, det er selvfølgelig også... mange flere penge end 100.000. Det er jo flere millioner, vi laver af selve Formel 1-teamsenes simulator. De bevæger sig, men de bevæger sig ikke ret meget. Ja. Fordi at når det begynder at bevæge sig så meget der, så når du skal sidde og kigge på en skærm, så mister du fokus på skærmen. Ja. Og skærmen den følger ikke med. Den følger ikke altid med, nej. Ja. Og så ryster det lidt. Og ja. Det er sgu ikke... Så har de sådan nogle små bevægelser i stedet for. Ja. For eksempel lige det, du går på bremsen, så laver de lige sådan en ryg. Eller spænder i selerne. Ja. Spændende. Ja. Største oplevelse indtil videre, sådan motormæssigt? Må man tage to på? Ja, det må du. Det var den første store oplevelse, kan man sige. Det var, at jeg løb tør for penge. Jeg var på vej imod Formel 1, som alle unge knægte nu gerne vil. Og det gik også rigtig godt. Vandt Formel 4 og skulle op og køre Formel 1 og lå 1'er i rookie-mesterskabet. Og så gik teamet konkurs, og jeg har brugt alle mine penge på den sæson. Så jeg stod uden penge, og så var der næsten et år, hvor jeg ikke kørte racebil, og egentlig var klar til at stoppe. Det var rigtig hårdt. Så fik jeg muligheden for at køre DTC, som det nok er mange ting, der kender hjemmefra. Mm-hmm. Den største serie herhjemme. Det er det, Kim Magnussen også kører, ikke? Jan Magnussen. Jeg havde faren, der kører på det tidspunkt. Ja. Så fik jeg muligheden for at køre et løb i det, og vandt det første løb, jeg kørte. Og så kørte jeg så med i to løb igen der efterfølgende, hvor det gik rigtig godt. Og det betød så, at jeg fik en sæson efterfølgende, hvor jeg så vandt hele mesterskabet. Sådan. Og så kørte jeg så en sæson mere, hvor jeg så blev toer.
var 10 point efter ind igen. Det var lidt antiklimaks fra at gå helt ned fra, altså hvor man var helt ned skrabt bunden og så... Det var det. Og det var lidt det, jeg mente med ja. Historien i det. Det er jo ikke, fordi jeg skal sidde og fortælle om alle mine år. Ja, det synes jeg da. Men historien med det der med, at altså, det gik rigtig godt. Ja. Så får du en hammer i hovedet, og du er egentlig klar til at stoppe med at køre racebil. Kommer tilbage, vinder den største serie, du kan vinde i Danmark. Ja. Det var det, der som var historien. Men det fortæller jo meget godt om sporten, altså hvor kontanten er. Altså, den man kan, selvom man har talentet, så er det tit, så er det jo penge, der drejer sig om mange gange. Det er det, og det bliver bare vildere og vildere med, hvor mange penge det kræver at komme til de forskellige ting. Ja. Den anden, det må være mit første Euro NASCAR-mesterskab. Ja. Jeg vandt det første år, jeg kørte det. Der kom min kontrakt i hus, efter den første afdeling var kørt, og i NASCAR der får man 80 point for en løbsweekend. Så det er rimelig mange point, man går glip af, hvis man mister en afdeling. Den missede jeg så, og så kom kontrakten i hus efterfølgende, og så deltog jeg så, og så vandt jeg 6 ud af de 7 resterende afdelinger, og så 2 mesterskab. Ej, det er vildt. Der blev lige gjort rent bord. Fuldstændig, og så vandt jeg med det er overlegent. Det sidste løb, jeg kom ud, der var så meget pres på hele sæsonen. Altså, hvis jeg bare udgik én gang, så kunne jeg ikke nå det. Ja. Det sidste løb, kom ud, der er jeg 1 point bagefter etteren. Nej. Og han skulle starte etter, og jeg skulle starte to. Så ham, der vandt der også to, var ham, der vandt med skæmmer. Og så vandt jeg, overhældte ham i første sving, og så holdt jeg ham bagved. Og så vandt med skæmmer i aller sidste løb, der var hele. Okay, så bliver jeg spørgsmål. Var du så op og stå på taget af bilen til sidst? Det er hver gang. Hver gang. Det så jeg på Insta i går. Ja. Stod der altid op på taget. Det er, om det så kan holde eller ej. The American way. Yes. Ja. Fed stil. Fed stil. Så bliver jeg nødt til at spørge et alvorligt spørgsmål. I tilfælde af et zombie apocalypse, hvilken bil vil du så vælge? Så tror jeg, jeg vil tage sådan en... Det er jo alvor, det her. En Rolls Royce med panserglas. Bare for at kunne have det behageligt på vej ud af... Det er simpelthen niveauet ude fra en Cadillac Escalade. Ja. Det er en Cullinan med panserglas. Det er... Okay, den så jeg faktisk ikke komme. Den der. Jeg troede, han ville tage Toyota Hilux. Altså, Tesla havde skrevet sig selv ud på forhånd. Men en Rolls Royce, okay. Den er solgt. Altså, det er mere det der med, for hvis det nu er, at man skal ud af sådan noget der... Så jeg fandt mig også af det behageligt på vej ud. Og så kan jeg ikke finde, prismæssigt i hvert fald, det må da være lidt behageligt. Sikkerhedsmæssigt, der tror jeg heller ikke, det er det værste, man kan bruge. I 30'erne, der brugte de jo også Rolls Royce til at gå rundt i ørkenen med. Ja. Så, ja. Den kan bruges til mange, mange ting. Fuld cirkel. Jeg ved ikke, om man kan få den med panserglas, men det tænker jeg, at man kan. Og må det ikke. Ja. Alt kan lade sig gøre. Alt kan lade sig gøre. Alt kan lade sig gøre. Når man ligger og kører langdistance løb og så videre, hvad tænker man, at man 100% fokuseret hele tiden, eller har du tid til at smutte tankerne andre steder hen imellem? Man er rimelig sådan, man er meget fokuseret sådan hele tiden. Ja. Det eneste tidspunkt er på de forskellige baner, det kommer selvfølgelig an på, hvordan de er. Men det er primært på langsiderne, hvor man nogle gange, så kan man lige trække vejret lige, og så fokuserer du igen, når du kommer ned til svingen. Men ellers så er man faktisk rimelig på, og det er også derfor, det er derfor for eksempel Le Mans 24 timers løb. Men det er så hårdt, som det er. Ikke sådan, du tænker på, fuck man, jeg skal ned og have noget burger i aften, eller... Nej, slet ikke. Okay. Det kommer lige snart, man kommer ud. Ja. Så skal man bare ned og have. Og heller ikke tænker, hvor du skal hen på ferie og sådan noget. Der er ikke noget med, jeg glemte lufthunden i morges. Nej. Det er... Ligesom, jeg vil så sige, lige snart man kommer ud, så skal man ned og have en stor burger. Lige snart det er slut. Stor burger og en kold fad. Ja. Jeg kan huske, det var pommes frites. Det skulle jeg altid have efter et løb. Ja, jeg har altid været burger. Jamen, så er det så USA også det helt rigtige sted. Ja. Det var faktisk super spændende at høre om alle de her historier. Det vi gerne lige vil slutte af med, vi har 10 hurtige spørgsmål til dig. Fedt. Du skal ikke bruge for lang tid til at tænke over det. Ikke? Så Lars og mig lige skidt med at stille nogle spørgsmål, og så det der først kommer fra hjertet i svaret, ikke? Det er sådan et nemmere spørgsmål. Ikke? Det svarer du bare. Så. Det kan blive rigtig vildt, det her, tror jeg. Er du klar? Yes. Okay. Så fyrer den første af. Bagudstræk eller pivestræk? Bagudstræk. Hvad er det? Ræseløb i Europa eller USA? USA. Monaco eller Spag? Spag. Kevin Magnussen eller Jan Magnussen? Jan Magnussen. Superman eller Batman?
Superman. Satan, jeg har taget Batman. Ja, det er også. NASCAR eller Indy? NASCAR. Ford eller Chevrolet? Ford. Forudsigeligt. NA eller Turbo? NA. Okay. Havregryn eller guldkorn? Havregryn. Den havde jeg gættet. Mesterskab i 21. Ja eller nej? Ja. Ja? Sådan der. Sådan der. Super. Lasse, tusind tak, mister. Ja. Selv tak. Det var en fornøjelse. Det var hyggeligt. Det var fandme. Prøv lige at se, hvordan den skinner. Altså, jeg blev da det mest lykkelige racerkører i Danmark. Det var i hvert fald... Det er sådan, det skulle være, det var, hvis der skulle så lidt til. Ja. Det var sjovt lige at have bilen ind, og super sjovt at snakke med dig, og vi ønsker dig alt held og lykke i 2021. Absolut. Tak. Vi vil følge dig. Ja. Jeg kommer op og får kaffe, og giver status op til dagen. Ja, fantastisk. Vi skal være hjertelig velkommen. Det var det. Vi siger tak for i dag.